Hej igen. Og her er så næste side, side 24, hvor I simpelthen bare skal tegne. I skal, tegne og så måle også. Heroppe for eksempel den første opgave, der skal I tage jeres lineal og måle derfra dertil. Og så skal I skrive der, hvor mange millimeter det er. Så måle igen derfra dertil, og skriver hvor mange millimeter det er, og derfra dertil, og der skriver hvor mange millimeter det er. Simpelthen tager jeg lineal frem, og måler jeg frem, og ikke centimeter, men millimeter, og skriver ned der. Længere nede i midten her, der skal I tegne nogle trekante. AB skal så være 45 mm. Det vil sige, at jeg skal lige have noget at skrive med. AB skal være 45. Det derfra dertil skal være 45 mm. Og 45 mm, det er jo noget, der svarer til 4,5 cm. 45 mm er den der. Nu ved I godt, at en trekant består af tre dele, men ingenting skal I være opmærksom på. Kravet er, at vinkel A skal være spids. Det vil sige, at den her vinkel skal være spids. Så du må ikke tegne den der i hvert fald. Så er den ikke spids. Man kan for eksempel tegne den derude. Wow, det var lidt for meget igen. Det smutter lige for mig. Der, og så kan man ellers bare lukke den der. Så er vinkel A spids. Når du har tegnet den, så skal du så bagefter, ligesom opgaven heroppe, skal du så måle og skrive dernede, hvad de er. Der er tre sider, så vi blev enige om, den første side var 45 der. Så skal du måle, hvad var B til C, og den skriver du der, og hvad var C til A. Det var så meget, det skriver du der. Og det er forskelligt fra opgave til opgave, fra elev til elev. Så i din bog er det måske noget, i din andens bog er det måske noget andet. I skal selv tegne, som I nu synes det er. Hernede, så i stedet for 45, som det var på tidligere tegning, så skal A til B være 38 nu, står det der. 38. Der står det 38. Så det vil sige, at når du så tegner, så skal du sætte din lineal på, og så måler du på 38 mm fra A til B. Den anden krav, der de stilles her ved den her opgave, som er vigtigt at lægge mærke til, det er, at vinkel B skal nu ikke være spids, men den skal være stump, og vinkel B er der. Det vil sige, at vinkel B skal gå et eller andet sted sådan her. Så er vinkel B der stump. Og så skal du bare forbinde A med C. Det her det er punkt C selvfølgelig. Så sætter du linealen på, så måler du igen. A til B, det ved vi var 38, den står der. B til C, den måler du derfrem. Det finder du ud af, det står på linealet. Skal kigge godt efter. Og fra C til og med A igen var så meget. Godt. Den her ligner meget den opgave. Det er bare en firkant den her gang. Det er med fire sider. Og den her også. Læg mærke til, hvad det står der og der. Og læs godt efter, hvad det står der og der. Sådan. Prøv lige frem, og jeg håber, det kan lade sig gøre.